plads. Der er retten. Der er retten til Grøn og Randers. Der scorer på sine chancer. 1-0 til Randers over Midtjylland. Ja. Jeg synes, det ligner en kamp. Vi lige så altså, bolden nu Hedegaard, der kan komme mulighed måske. Er ni ind i feltet. Roqueta får den tilbage. Så er Hedegaard. Den er der. Til gengæld får han udnyttet sin chance, Hedegaard. Det er ikke kun derhjemme, han kan score. Det kan også have en flot, flot mål. Basket op i nettaget. 1-1. Ja, så gad han ikke mere, så kan han. Muligheden. Rigtig, rigtig flot lavet. Udnytter igen sin chance og gør det til 2-1. Ja, nu er de her så, begge to. Der kommer en mulighed her. Jeg tror, den er der. Det er den, Jakob. Nu står det med Maldini. Fra Kæller. 1-0. Til Hammer Midtjylland over Randers. Og så har han arbejdet sig tilbage i opgøret. Der arbejdet Midtjylland holdet tilbage i det her opgør. I den score et mål mere, selvfølgelig. Får lidt for meget plads ind i feltet, og så kommer der nogle stepper over, så finder. Der virkelig skal tænkes over, hvem vælger man. Så er en chance til Kæller. Og den udnytter han Kæller. Kan vi se one way booster ud. Nu står der altså 2-0 til Midtjylland og Kæller. Og så er det 3 point altså på heden. Vigtige 3 point. Hold fast, hvor vil FC Midtjylland gerne have gang i sig deres sæson igen med en sejr. Ja, lækkert heel to heel her. Så specielt ud der lige for one way. Du er måske lige følge den her. Kom nu! Til one way og Randers, og der ser vi betydningen af det. 1-2. Sørg for, at det bliver kampens sidste angreb. Lad os se her. Ja, det er godt. Let's go, man! Og det er billederne, de taler altså for sig selv her. Hold nu fast for en afslutning på kamp. Hvis vi starter med dig, One Way, det virker som om, at det betyder rigtig meget for dig på det personlige plan også, det her. Jamen, det gør det også, altså, fordi som det også blev snakket om i kommentatorerne, så var den der lille lyskamp der, selvom jeg synes, jeg spillede godt, så den der fejl der, det er lidt demotiverende. Altså, det er noget, man gerne vil ind og revanchere hurtigst muligt, og ja, kommer skidt fra start i dag, men jeg synes, jeg forredte den her til sidst. Men altså, tæt kamp mellem Kjell og jeg, den kunne gå begge veje. Ja, han spiller også godt, og så har jeg bare marginerende i presset og sådan. Ja, meget lige kamp. Præcis. Men også nu får I lagt lidt afstand til klubberne nedenunder jer, og måske selv lidt kan bestemme, om I skal komme i den her top 4 eller ej. Det må også være lidt dejligt. Ja, det synes jeg er dejligt, specielt efter nederlaget i går, altså, hvor vi skulle have haft 3 point, så er det selvfølgelig super dejligt at gå ud og tage 3 den her. Midtjylland er også et rigtig godt hold. Så det er vi selvfølgelig super, super glade for, hedder det. Jeg kan ikke rigtig skrive lidt. Det er helt i orden. Ja, sikkert en slutning. Men altså, det er dejligt med 3 point. Selvfølgelig. Kæller. Yes. Det ligner, når I sidder og ser kampen på det, det ligner sgu, at der skal til at ske noget godt for Midtjylland. Så kan de få en sejr her med, og så du ved, gå hjem og fra glade. Men det skulle ikke være. Nej, det var marginalerne. Jeg laver en kæmpe, kæmpe fejl ved hans 2-1-mål. En personlig fejl, hvor jeg prøver at spille den ud med Vieiras venstre ben over en alt for lang distance. Og det skal jeg være klogere til at kunne se, at det er for risikofyldt en aflevering. 2-2-målet. Jeg skal lige have mig se på det. Jeg ved ikke, om jeg ikke når derover, eller om der er tunnel på forsvarsspilleren. Hvis det er tunnel, så synes jeg ikke, jeg kan gøre så meget. Det var marginaler i dag, synes jeg. Og jeg spiller måske 70 forholdsvis gode minutter, hvor jeg ikke synes, han er nede omkring mit felt ret meget. Men så er han bare god, når han skal op og jagte de sidste mål der. Præcis. Men det var det hernede fra. Det er ikke nævepiller, du skal have, Mikkel. De starter med via og slutter på græ. Nogle gode piller.